For at kunne det her, skal man først prøve det her og det her. Humaniores hold Humbug har trænet i 5 uger for at blive klar til debut på vandet i årets kapsejlads. For det første så er det jo nyt for os alle sammen, så det har været sådan lidt et skud i tågen for mange af os. Men sådan som holdet, så startede vi tidligt ud med at træne og har satset meget på fysik og så videre. Så vi har løbet og lavet kampleje, og det er først her til sidst, vi begynder at ro. Og sådan egentlig for at lære hinanden at kende, fordi vi alle sammen kommer fra forskellige retninger og ikke har kendt noget til hinanden før. Humbug går op mod 11 hold, hvoraf mange har prøvet det før, og som derfor både har trænet paddelarme og ølmuskler. Dog frygter de ikke den skarpe konkurrence. De har nemlig deres egen opskrift på succes. Jeg tror egentlig, vi kører lidt på overraskelsen. At de regner nok ikke med, at de nye Humbug ukendte humanister kommer og gør noget ved dem, men vi overrasker dem. Og så er vi et sammensømmet hold efterhånden, som kender hinanden godt, så støtten er god. Jeg tror egentlig, det er en gruppe og ikke en enmandsposition. Arrangørerne regner med op mod 15.000 tilskuere i Universitetsparken. De kan se frem til stor kampgejst fra det nye hold. De kan næsten ikke forvente for lidt. Kapsejladsen løber af stablen onsdag den 30. april kl. 14. Sådan der!